Det er 20. december. Sneen lægger sig over Vanløse i store gule driver. Hvis du går ned ad Olekistevej via Blodfæses Allé over Muggenbær Plads og ned ad Vomitusstræde, finder du en lille hvidkalket etageejendom. Her står julen for døren, og i en hyggelig toværelses oppe under taget bor vores to helte, der i går fik besøg af Pelles bror Palle. For satan i helvede. Åh, mand. Hvad sker der? Jamen, det er kraftedeme, fordi de der avisbunder ligger over det hele, jo. Aviser? Jamen, så har du ikke, skulle du ikke stille de der op, sådan så vi havde et bord mere? Ja, nå jo. Så lavede de andre om til, der er for mange bunder for helvede. Ja, vi skal have nogen op på loftet. Vi må have nogle flere op på loftrummet. Ja. Nå, hvis du lige tager dem der, jeg tror lige, vi kan nå det. Ja. Kom, så tager vi skal, jeg vi skal også i kiosken. Ja, men vi skal lige have dem her op først. Okay. Ja, men... Den kan ikke komme frem og tilbage, jo. Ej, men vi skal bare huske kiosken. Ja, ja, for helvede. Kom så. Ja. Der er helt mørkt heroppe. Jeg kan ikke finde, hvor fanden er lyset henne. Der er ikke noget lys. Ja. Jo, der er en kontakt overvældig. Åh, for helvede. Hvad er der? Hvad skete der? Jeg gik ind i noget. En stolpe. Mand, jeg fandt kontakten. Hey, mand. Hey, fuck. Du bløder. Hvad? Du har fået et eller andet... Du er gået ind i et søm, tror jeg. Helt vildt ondt i øjet. Nå. Ja, der stikker et tøm. Jeg tager den lige ud. Og hvad? Nej, det er... Fuck, der, man. Der kommer noget blod ned i hovedet på dig. Det er ikke så godt. Det må jeg jo lige kigge på. Prøv at ryst hovedet lidt, så kommer der noget. Sådan, ja. Hvad? Ryst det lige færdigt. Gør lidt ondt. Ja, så kan du kan lige tage nogle aviser op. Og prøve at holde... Så det ikke så drypper det ikke ned på dit tøj. Og skal vi stille aviserne? For fanden, hvad er det, du er ved at jogge i, mand? Hvad? Der står en... Hvad? Der står en kæmpe skål. Hvad? Det er risengrød, mand. Hvad? For fanden, mand. Grød? Det er rød grød op på loftet her. Hvad? Det er mærkeligt. Hey, prøv lige at tjekke. Der er også en smørklat. Og en kæmpe ske. Jeg er faktisk lidt sulten. Og der er kanelsukker og alt muligt. Jeg tror det godt, vi kan tage noget af det. Ja, det tror jeg ikke. Der er nogen, der kan op det. Så skal bare tage noget, jo. Jeg tager lige lidt. Ja, jeg skal også lige smage. Jeg har ikke fået frokost. Nej. Og du drypper lidt blod ned i det, men det er lige meget. Ja. Det kan du bare æde, så kommer det jo ind igen, ikke? Ja. Ja. Jeg tager lige. Det er godt. Jeg skal lige have fandme sulten, mand. Ja. Der er ikke flere guldkorn. Det er godt. Smager meget godt, ellers. Jamen, skal vi også i kiosken snart? Ja, vi skal fandme nå det i dag. Ja, skal vi gå ned, så? Hvad? Jeg er bare lidt sådan... maven. Kæft, mand. Hvad? Er der noget? Underligt. Noget galt? Ja, kan du, har du det også? Jeg skal skide. Hold kæft, mand. Ej puha, mand. Ej, skal vi have skide? Brækkede sig lige nede i grøden. Okay, hvad sker der, mand? Min øjne gør pisse. Det er ikke så godt for os. Jeg skal skide. Du må ikke skide nu, jeg...
Hvad er det klart? For helvede, sand. Stop for helvede. Hold kæft. Jeg glider i det lort der for satan. Helvede. Jeg brækker. Pisser lort over det hele, mand. Det tror jeg ikke, vi kan komme i kiosken i dag. Jeg kan ikke gå nogen steder. Hva? Jeg kan ikke gå nogen steder, mand. Hold kæft, jeg bliver nødt. Så kan vi ikke komme i kiosken i dag. Hvor længe kan risengrød normalt holde sig uden for køleskab? Hvor hurtigt reagerer menneskekroppen almindeligvis ved indtagelse af fordærvet julemad? Og har Pelle helt glemt, at han fik et søm i øjet? Lyt med og få svar i morgen i næste afsnit af Kiosken Tur Retur. Et krybespil i 24 akter.